Yo, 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 homeboys and girls, er de max 3, jeg tænker, der ser med på den her pølsekanal. Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Offseason. Vi er nået til den anden uge af min Magic Phase, og som altid, så plejer jeg at starte med bænkpres. Men fordi der kun var cirka et minuts tid tilbage til film, kan man sige det, I guess. Så kan jeg kun lige se en enkelt gentagelse, men vi plejer at starte med mængde, så det kan jeg også få lov til den her gang. Videre til noget close grip pulldown, som jeg ikke lige har fået filmet, men som jeg snakker om i sidste uge, så har jeg min første træning her i Norge, og det kører egentlig super fint. Den her dag, der havde jeg en masse, jeg skulle nå. I løbet af dagen, så jeg havde først mulighed for at komme op og træne om aftenen, så det her, det er hen imod 10-11 stykker om aftenen, tror jeg. Så jeg var helt alene, udover med så Daniel Risgaard, som sad nede og arbejdede på en af kontorerne ved Norse, som vi kan også lige snakke med. Og nu går min computer amok. Ellers super fint. Noget jeg har set en tendens med i mine pulldown variationer generelt, det er, som jeg også lige kunne se ned til højre, min gentagelser falder helt utrolig meget, som sættene går på. Starter på 18, slutter på 12. Det er en af de øvelser, jeg falder allermest af. Men jeg prøver at holde den samme regel i alle sættene, og det er derfor, de falder. Videre til noget dødløft. Jeg smed et af de her setup på min story i løbet af ugen, ja, i tirsdags må det have været. Og ja, det er sådan, jeg er ikke overrasket over, hvor tungt eller let vægten er. Jeg er bare mest af lige til over, at jeg ikke rigtig kan finde min teknik helt i den, og det føles super off. Så jeg skal virkelig prøve at holde tungen lige i munden og huske, at fordi det er så teknisk svær øvelse, som dødløft er, og fordi det er så lang tid, siden jeg lavede den, så kan den ikke rigtig føles perfekt fra ja, heller ikke for uge 2 af, som vi jo har været i den her uge. Så jeg er lige nødt til at tage nogle uger, med, hvor jeg tager øvelsen med grænsalder, og så bare ja, lad os se, hvor den bevæger sig hen. Jeg har også lidt valgt bare at sige, at jeg tager min... Den, der skulle have været min lørdagstræning fast om tirsdagen nu, så er jeg bare byttet rundt på den. Mest af alt, fordi jeg synes, det virker bedre at tage ud i Norge som lørdagen, mandag og lørdag, i stedet for mandag og tirsdag. Så det er bare valgt at gøre i stedet for. Så jeg har bare rykket min tirsdag og lørdagstræning rundt, som jeg snakkede lidt sidste gang. Også en dejlig stor stigning på den her benpres i den her uge. Så kan jeg også lige se, jeg faldt ret meget i gentagelse fra første til sidste sæt. Men det var nok grundet den 20 kilo stigning, jeg lavede. Nogle gange på benpres skal jeg smide noget mere vægt på. Jeg har lidt en tendens til at være for konservativ, og jeg tror ofte, at jeg kan smide mere på og stadig holde min teknik, fordi det er ikke rigtigt. Altså teknikken er ikke rigtig noget, jeg lader blive for dårligt. Det har I sikkert også fået en idé af, at jeg prøver virkelig at holde min teknik så god som muligt. Hashtag formporn. Og jeg skrev faktisk også et opslag om det her i den her uge omkring. Man kan sige, at holde sig selv for en vis standard i forhold til ens teknik, men det samtidig godt kan clash en lille smule med, hvis man rigtig gerne vil lave progression. Og man kan sige, hvornår det giver mening at lade, man kan sige, at den progression kommer på bekostning af sin teknik, hvor ofte man skal gøre det, og hvis man skal gøre det, så skal man gøre det ud fra erfaringer, man har haft tidligere, ikke bare gøre det på tilfældighed, kan man sige. Så også en lille progression var der hent i incline barbell press i den her uge. Jeg prøver virkelig at næle min teknik i den her, og det har bare gjort generelt i alle mine brystøvelser, fordi det er noget lidt, jeg sad og tænkte over den her uge. Mit bryst er et weak point, og den måde, jeg træner bryst på tidligere, har været ikke så meget, man kan sige, fokus på squeeze og mind to muscle connection, så meget som det har været at rykke noget vægt, ikke bare fordi jeg har gjort det, jeg har stadig kunne mærke det osv., men jeg har virkelig gået over til at sige, altså fuck tung vægt. Jeg skal virkelig have mit bryst til at arbejde, og det er virkelig det, jeg fokuserer på hver eneste fucking set. Så nu må vi se, om det gør noget bedre, end den måde, jeg træner på tidligere. Så det er også derfor, jeg er faldet en del i stort set alle mine brystøvelser, fordi jeg har sat mere fokus over på teknik og ja, mind to muscle connection osv. Og det der har jeg været nødt til at ofre nogle kilo i øvelsen, men jeg er ret sikker på, at det kommer til at bære noget frugt med sig. Så også nogle crucifix lateral raises, som stadig min go-to og klart yndlings lateral slash side raise variation.
Til folk, der ikke lige har prøvet dem her, prøv dem. Det er en genial øvelse, og der er så mange, man kan sige, varianter af lige præcis den her. Altså, man kan ændre den så lidt, kan man sige. Jeg kan godt lide at have den forholdsvis high incline. Mange kan godt lide at lave den lidt smule lidt mindre incline, så det er lidt mere liggende. Men den er bare så genial, den måde, den er sat op på, for man kan ikke bruge nogen form for momentum. Og de fleste oplever, når de først finder, man kan sige, deres teknik, hvis man kan sige på den måde, så sidder den altid bare lige skabet, og det er en, jamen, det er en fuldstændig genialse. Og man kan også, man overrasker, hvor langt man kan, hvor langt tæt på man kan tage den på fædre, og man kan altid lige presse en ekstra ud. Så det er sådan en øvelse, hvor man virkelig skal være mentalt til stede, kan man sige, og virkelig huske, at det er en øvelse, når det virkelig begynder at brænde, så er der stadig en del gentagelser tilbage. Hvilket også bare er et tip, jeg giver til de fleste. Der er mange, der har en tendens at tro, det er ved reato, når det begynder at brænde en lille smule, men det er ikke rigtigt tilfældet i særlig mange øvelser. Også lige hurtigt klip, så sige det leg curl, stadig progression på den. Men jeg kan ikke huske, om jeg snakker om det sidste uge, det tror jeg. Men der er to af de der sige leg curl, den ene er i stykker, den bedre af dem. Så nu er jeg nødt til at bruge den, der er lidt dårligere, vil jeg lidt i sådan, men sådan er det. Stadig masser af progression på overhead press også, så det er super lækkert. Lille smule off i den uge, ikke lige, hvad der skete. Altså det er ikke fordi, jeg følte mig sådan svag eller noget, jeg synes bare ikke rigtigt, jeg kunne finde mit greb i øvelsen, så jeg følte, min højre hånd var sådan super skævt på stangen, så jeg presser skævt, og kunne ikke rigtig styre mine skulderblade og sådan noget. Hvilket også noget, jeg er bare blevet virkelig meget værre i de her sidste uger. Det er et problem, jeg er ikke et problem. Det er noget, jeg altid har gået døjet med omkring en masse miose omkring mine skulderblade. Heldigvis skal miose, man kan sige, med CSU ud. Men efter jeg var syg der tilbage, eller de der 14 dage, hvor jeg slet ikke trænede tilbage i marts 2020, som er den længste pause, jeg nogensinde har haft for træning i de over 7 år, jeg har trænet. Der lå jeg rigtig meget ned, og der kom de mioser vitterligt af ikke at træne, og ikke at bevæge mig omkring skulderbladene. Og det har bare været rigtig ekstra dårligt siden der. Jeg har altså haft nogle mioser omkring skulderbladene, men det har bare været, man kan sige, det blev været efter jeg ikke har trænet, hvilket er sådan lidt irriterende. Men nu skal jeg masseres her i morgen faktisk, hvilket jeg glæder mig rigtig meget til. Det er sådan lidt en ting, jeg nogle gange neglekter en lille smule, at man kan sige investere i. Investere i mig selv på den måde, at min bare vitterligt 20 minutters massage omkring skulderbladene gør hele ugen, hvis ikke 2 uger. Man kan sige fremadrettet efter det træning meget bedre, fordi jeg føler mig meget mere mobil omkring skulderbladene. Jeg føler ikke min presøvelse lige så meget min skulder, min brystpresøvelse i hvert fald. Og det hele er bare altså meget rarere. Så det er noget, jeg måske skal fokusere på at gøre lidt smule oftere. Og man kan sige, man kan sige treat mig selv lidt, for det er også super dejligt. Man kan sige ikke super dejligt på den måde, at sportsmassage er sådan, men det er bare super dejligt efter, og der er meget mindre mental fokus på negative ting, som at jeg kan ikke bevæge mine skulder ordentligt i rygøvelser, squeeze dem lige lidt, og at mine brystpresøvelser går i mine skulder. Så det skal jeg på mandag, det glæder mig rigtig meget til. Og så en lille anbefaling her. Sportsterapeuten i Lyngby, det er der, jeg bliver for sportsmassage. Han har nogle rigtig gode tilbud til folk under 18 og under 25, så ham kan jeg kun anbefale, han er virkelig dygtig. Slutter også af med nogle stivbenede dødløft, også lige på den her dag. Jeg kom til at glide i mine sko, det var højst godt det her. Og så fik jeg et vrid i mit knæ, og i mit højre knæ, og det har så gjort ret så ondt siden, så jeg kan ikke rigtig bøje med benene, det gør omkring knæet, så det er jo super fedt. Så jeg kunne rigtig lave med jer efter den her øvelse, men sådan det. Så vi har ikke mere tid tilbage, så mange tak, fordi I gad os med. Hej. Dem der var med, og du ved at jeg holder dem tæt. Ingen steder uden drengene er med. Preacher ligesom Bob Marley. Og du ved de hopper i den fæld. Det er så dem til de dræber sig selv. Og du ved jeg gør det alligevel nærme. Arbejder som dyr, en hver pris er fucking dyr. Ligesom Aladdin oppe i de skyer. Jeg har ret for det mig der styrer. Jeg er chef for det mig.